kul. Og fra krigsmand døden skal du lide. Den der kommer allersidst skal i den sorte gryde. Første gang så den gå, anden gang så i suppen, tredje gang så tager vi her. Kan du fange 5 rum? Banan. Banan. Så skal du have 5 chips. Hej. Skal du lide, den der kommer allersidst skal i den sorte gryde. Første gang så den gå, anden gang så i sengen, tredje gang så tager vi æblen og putter ham i gryden. Æble. Og bagefter.